Hold kæft. Jeg får aldrig 4 millioner mellem hænderne igen. Jeg stikker om munden, røv! Jeg skal have noget coke! Jeg skal op i en flugtbil, det var det eneste, jeg bad om. Så jeg kræftede med sælten ikke måtte vække opsigt. Hvad fanden tror du så, det der gør? Jeg gider ikke det her mere. Og mit barn skal ikke hedde Torki.